kroner tilbage efter skat. Så til Colombia. Her er 48 amatør-tyrefægtere kommet alvorligt til skade efter at have forsøgt sig i arenaen under den årlige amatør-tyrefægter-festival, som holdes hvert år i januar, og det er gjort i 150 år. Det var altså en uge og handler om at demonstrere klassisk colombiansk mandighed. Ofte er der også involveret masser af alkohol. Indtil videre har det faktisk været relativt fredeligt. Hvert år dør der faktisk i gennemsnit 20 amatør-tyrefægtere. De eneste, der er garanteret overlevelse, det er tyrene, for når tyrefægtningen er for amatører, så må man ikke slå tyren ihjel. Logicamente que quien se enfrenta a los cuernos de un toro, lo más seguro es que salga corneado. Y mucho más cuando se hace en estado de ebriedad.